Philip og Simone, kan I fortælle, hvad vi er til lige nu? Vi elsker 90'erne. Ja. Kan du ikke høre det? Jeg kan i hvert fald høre det lidt i baggrunden. Der er lidt god 90'er musik. Vi er lige kommet, ikke? Har I været til det før? Ja. Ja, vi har været. Vi var til det for 5 år siden sammen. Ja. Så tror jeg også, jeg var for et par år siden lige hurtigt. Men, Ja, da jeg var gravid, tror jeg faktisk. Ja, det passer meget. Gik det vildt for sig dengang? Ja. 5 år siden gjorde det. Det stak fuldstændig af. Det gjorde det. Og jeg ved ikke, hvor meget det skal stikke af i dag, men måske et par drinks. Vi skal også hjem og passe en baby i morgen tidlig, ikke? Jo, det er rigtigt. Hvem passer ham, ja? Det er farmor. Yes. Og hans onkel og hans onkler, vel? Min brødre er der vist også, tror jeg. Og hvordan går det med? Det går godt. Han er jo bare begyndt at få sin egen lille personlighed, og han er skæg og meget undersøgende, og han er bare fantastisk. Ja, det går godt. Han er en dejlig lille mand. Hvem minder han mest om? Nok mig. Det siger alle. Han har rigtig meget energi, og han skal hele tiden. Han skal rigtig meget ud hele tiden, ikke? Så han kommer og løber med sine sko, og så skal vi bare ud hele tiden. Så der er gang på. Han er også humor, altså. Der minder meget om Philip. Det er karma, der rammer nu, ikke? Ja. Og hvad med jer to ellers? Hvordan går det med at være forældre? Det går godt. Ved at være forældre, eller hvad sagde du? Jamen, det går fint. Det går altså, der er jo knald på med arbejde og vildmer. Vi har jo ikke prøvet det før, kan man sige, men vi synes, at det går godt. Ja. Vi har krydset mange ting af, så hvor det er gået rigtig godt. Ja. Og hvad med bare sådan ud over det? Jeg synes også, det går godt. Ja, det gør det. Ja. Livet er fantastisk. Hvad laver I, hvad I så? Vi arbejder begge to ude på et autismecenter. Ja. Som, ja. Ja, jeg er pædagog på en særligt tilrettelagt uddannelse, så jeg inden for en skole, en uddannelse, ikke? Jeg er på et bosted, ja. Som pædagogmedhjælper. Og Philip, du har lige gennemgået, du har afsløret, at du har lavet et vægttab. Ja, det har jeg. Ja. Ja, tabt med 10 kilo. Ja. Eller det er jo ikke noget af sådan, det er bare noget, der er kommet, fordi jeg begyndte at træne meget og tænke lidt over min kost, og tænkte, jeg vil prøve at være lidt tyndere i mit liv. Nu har jeg altid været så bøf, så skal jeg prøve at være tynd. Så var tiden lige til det. Ja. Hvordan kan det være, du besluttede dig for det? Det ved jeg sgu ikke. Det var ikke nogen sådan stor beslutning. Det var bare noget, jeg bare lige gjorde, og så ville jeg se, om jeg kunne. Hvad synes du, er han lækker som... Ja, det synes jeg. Ja. Jeg synes, han er mega lækker. Det har hun altid synes. Ja, det tror jeg også. Det er godt, at det går godt med jer. Hvad med sådan noget med at blive gift? Er det noget, der står på planen? Det er ikke rigtig noget, vi har snakket om. Det er heller ikke noget, vi snakker om. Det er jo noget, der står til mig. Ja. Det kan vi jo ikke stå og snakke om nu. På et eller andet tidspunkt måske, når tiden er moden, så kan vi gøre det. Simone kan vel også godt fri? Ja, men det vil han ikke have. Det går ikke. Sagt, det må du aldrig gøre. Ja. Den vil jeg have. Den vil jeg simpelthen have, den der. Den skal jeg nok få. Okay, så det kommer nok til at ske på et tidspunkt. Altså, som det ser ud nu, så går livet sin vej, og på et eller andet tidspunkt, hvis tiden er moden til det, så sker det. Altså, vi ved det ikke. Nej, det kan jeg ikke sige. Nej, jeg ved det overhovedet. Du kan også høre, jeg ved det heller ikke. Nej, det er ikke noget, der er prioritet. Men hun er da wifey material. Ja, det er hun, ikke? Jo. Så der er ikke noget der. Jeg er glad for, at I lige havde tid til at snakke.